Og her begynder vores historie. En dag, hvor det blæste meget, tænkte Plys, at han ville gå en tur hen til sit tænksomme sted. Ja, og undervejs har jeg lavet lille vers, og det lyder sådan noget som sådan. Hum, dum, dum, di, dum, hum, dum, dum. Ja, i dag er vejret blæsende, hør hvor vinden kommer ræsende. Det er besværligt for de læsende, mange blade falder af. Så jeg tror, jeg tør ganske roligt spå. Der er jo en del, som tyder på. Vi får vist et hæseblæsende vejr i dag, ja, skønt. Barometret gik i stå så. Er der ting, der tyder på det? Bliver et hæseblæsende vejr i dag. Heldigvis lå Plys' tænksomme sted på et sted, hvor der var læ. Han satte sig ned og prøvede på at tænke på et eller andet. Tænke.